Hej med jer. I dag der skal vi jo arbejde med sådan nogle aktiekurser, og det kræver, at vi har lidt grundlæggende statistikforståelse. Så det vil jeg lige prøve at introducere her. Noget af det er nok forholdsvis bekendt, men der er sikkert også andet af det, der bliver lidt mere kompliceret, end det I har hørt før. Så det jeg vil tage udgangspunkt i her, det er et eksempel omkring lommepenge. Så det er altså en række unge mennesker her, der har fået nogle lommepenge. Og det jeg siger så, det her det er så i Slagelse, at der er så 10 personer, der har fået det her antal lommepenge. Ikke? Så den ene har fået 112, og den anden har fået 105 og 106 og så videre her. Så det er jo en række observationer, som vi så har været ude at tage i det, man kan kalde en stikprøve, ikke? Ud fra en eller anden population. Så altså, der er jo nogle begreber her, som I muligvis har hørt før. Ikke? Altså på en population er jo alle dem, vi ligesom udvælger, som man siger unge mennesker, så kan man sige, at det er måske mellem 15 og 20 år, eller sådan noget, man så tager. Og så er det så her folk fra Slagelse, ikke? Som er 15 unge mennesker mellem 15 og 20, der bor i Slagelse. Det kunne jo være vores population. Og så har vi så udvalgt 10 forskellige her. Og det er så en stikprøve. Ja. Det er heller ikke, fordi det er så vigtigt. Men man kommer hurtigt til at snakke om de her begreber, fordi det de ligesom de gennemsylter ligesom det her statistikområde, kan man sige. Men de her tal her, dem har jeg også puttet ind i regnearket herovre, som jeg skal bruge lige om lidt. Fordi jeg vil lige prøve at starte med lige at vise, hvordan man regner med, når nu vi prøve at se på 2 forskellige ting, nemlig middelværdien. Det vil sige, det er egentlig bare helt almindelig gennemsnit. Og middelværdien af det her tal, jamen det er selvfølgelig bare at lægge dem alle sammen, som jeg ligesom har forberedt her, kan man sige. Altså i dag, der vil vi ikke gå så meget op i sådan selve formel helvedet, kan man sige, i forhold til det her, fordi det bliver hurtigt sådan noget lidt langhåret noget at kigge på, så vi prøver ligesom at tage det sådan på eksempel, kan man sige, ikke? At vi så finder de her ting. Så en middelværdi, kan man sige, det er jo egentlig bare at lægge dem sammen og dividere med 10. Så i gennemsnit, der får man så 93,1 i lommepenge. Så er der så noget her, der hedder varians og spredning. Og det er egentlig spredningen, vi gerne vil have fat i, men vi er nødt til lige at prøve at finde variansen først. Og det kan godt lige være lidt besværligt. Jeg prøver lige at indtaste de første par stykker her. Fordi variansen, det er så sådan, at man faktisk tager middelværdien. Man tager hver observation og trækker man middelværdien fra, og så sætter man den i anden. Det ser sådan her ud. Så kan man sige, at det er ligesom det, der hedder kvadratet på afstanden mellem observationen og middelværdien. Og det gør man så egentlig bare for alle dem her. Det var 105. På den her måde. Så det var de 105, så tager vi de 106. Ja, nu gør jeg det lige selv her, så I slipper for at sidde og kigge på det. Yes, nu har jeg simpelthen gjort det samme for alle de her observationer. Så trækker jeg simpelthen middelværdien fra dem alle sammen hver især, og så sætter det i anden. Og så giver det jo så et eller andet tal, hvis nu jeg regner det her ud. Men så skal vi jo så dividere det med noget her, fordi det er egentlig, kan man sige, det der så er variansen, det er så egentlig gennemsnittet af de her forskelle, kan man sige. Så man siger egentlig, det der hedder n, eller nu har vi så n, det er antallet af observationer, det er så 10 i det her tilfælde, så det giver 131,9. Kan vi godt lige gå lidt op i størrelse her igen. Og så skal vi så have vores spredning. Og spredningen, den er så det her tal her, kvadratruden af det tal der, det er vores spredning. Sådan der. Okay. Og så inden jeg lige vender tilbage til, hvad det siger noget om, så tager vi lige det næste her. Så hvis man så har de her ting, nu har vi så regnet dem ud manuelt,
Hvis vi så ser på det, I gerne vil gøre i dag, det er jo så også at bruge Inspire til det, kan man sige. Så hvis nu man så bare bruger Inspire, så tager man ind under statistik og de her statistiske beregninger, så tager man den øverste her, og så siger man bare ja. Og det der så er her, det er, at nu har vi bare nogle tal, så det vil sige, det er egentlig kun sådan en X-liste, vi har, altså en liste af observationer, det er den her. Så der er en af hver, så der er ikke nogen frekvenser på, kan man sige. Så det skal egentlig bare se sådan her ud, man kan jo også vælge selve navnet heroppe. Og så kommer de så ind her. Og det man så vil kunne se her, det er, at vores gennemsnit, de her 93,1, det er det, der står her. Så det er altså den her x med en streg over, som Inspire har fundet her. Hvis man så ser på det tal, vi har fundet her, det er 11,4582. Det er faktisk hernede, som så er spredningen. Men nu bliver det bare en lille smule teknisk her, fordi vi har jo godt nok beregnet det her tal. Det er jo sådan set fint nok. Men i sådan en statistik her, der er det man kalder, der er forskellen på det man kalder et populationsmål og så et stikprøvemål. Og det er altså i forhold til, hvis når du nu har en stikprøve, jamen, så tager du ligesom en del af populationen ud, og så kigger på den. Og det er egentlig det her mål her, som Inspire har her. Så man kan se, så står der n-1 her. Og det vil egentlig bare sige, at i stedet for n, jamen, så tager den egentlig og bruger en mindre end det antal, vi har. Så hvis vi prøvede at gøre det her over, så kan vi se, at hvis nu vi bare sagde 10 minus 1, så gav det 145,878, og det gav så de der 12,878. Så i virkeligheden, så det vi gerne vil bruge her, det er så det, der hedder stikprøvespredningen her. Det er en lille smule underligt det her. Det medgiver jeg gerne. Men sådan er det altså. Så i stedet for 10, så bruger man bare 10 minus 1. Og så er det altså det samme, vi får her. Så det kunne jo være sjovt nok at prøve at lave de her beregninger, og så samtidig lave den her statistik i Inspire, så man ligesom kan se, at vi faktisk kommer frem til det samme, så vi ligesom forstår, hvad er det, der ligger bag ved de her beregninger, som Inspire laver. Okay. Men det her spredning, hvad er det så egentlig for noget? Jamen, det siger jo noget om, hvor langt væk vores observationer ligger fra middelværdien, kan man sige. Ja, det jeg så lige har prøvet at gøre nu, det er at prøve at vise, hvad den her spredning den betyder. Fordi hvis jeg bare lige nummererer de her observationer her, og så har jeg så bare lige flyttet lidt rundt på dem, så de ikke ligger sådan sorteret, som de gjorde før. Men vi har stadigvæk de samme resultater jo, fordi det er de samme tal, vi har. Jamen så kan jeg så plotte de her to over for hinanden. Så hvis man bare har, det er bare et eller andet tal for, hvad nummer det er i rækken, så har vi vores beløb heroppe af y-aksen. Og der kan vi jo så se, at de ligger ligesom her og kører lidt op og ned. Hvis vi så prøver at putte vores middelværdi ind her, så kan vi se, at middelværdien ligger på de der 93,1. Så hvis man så går herop og plotter den her funktion, som man så kan lave her, så kan man se, at hvis vi bare laver en vandret linje, så er det jo bare, det er jo bare et tal. Så hvis vi bare plotter vores middelværdi her, jamen så vil den kunne ligge der. Så det kan man ligesom se, det er ligesom i midten af alle punkterne, kan man sige, fordi det er jo middelværdi. Det man så siger, det er, at hvis nu vi så går to spredninger ud til hver side her, det vil sige to spredninger, det er jo så 2 gange det her 12 cirka, ikke? Ja, 24,1 cirka, ikke? Men det vil jo sikkert være så 100% nøjagtigt, så vi siger bare 24 her til hver side, og så ud fra de der 93, så siger vi 93 plus 24, hvad giver det? Det giver 117, ikke? Sådan cirka der. Og så tager vi en til den anden side. Det er så de der 93 minus 24, ikke? Det er 89, det er 69. Kommer den til at ligge der.
Så vi har vores middelværdi her, og vores 2 spredninger væk fra her til den ene side, og 2 spredninger til den anden side. Det man så siger her, det er, at det er sådan ligesom normalområdet for vores observationer, kan man sige. Det vil sige, at det er altså normalt, at observationer ligger herinde. Så det kan man altså bruge til at sige noget om, hvis der lige pludselig ser, at der er en eller anden, der får, 45 kroner i lommepenge. Er det særligt sandsynligt? Nej, det er det ikke, fordi det er ikke særlig normalt at få det, kan man sige, ud fra vores datasæt her. Selvfølgelig kan man godt få det, men hvis vi ligesom skal sige, hvad er sandsynligt for det, den er ikke ret stor. Ja. Så det er altså det, som spredningen siger noget om. Det er ligesom, hvad er det normale område, det her det vil kunne ligge i. Ikke? Altså, så kan man sige, det giver en eller anden form for usikkerhedsmål for vores observationssæt. Ikke? Ja, så jeg vil tage den næste del her i en anden video. Hej.